What's up? Ja, vi er i dag, hvis jeg skal lave nogle havregrønskål. Ja, det skal vi. Min bukser er fast i lågen. Ja, det var bare det. Har jeg ikke noget til det? Flormelis. Check. Kakao. Check. Vaniljesukker. Check. Og havregryn. Check. Ja, det er nok det bedste, der er havregrønskål. Havregrøn med havregrøn. Og brinsukker. Og kiwi. Nej. Det kommer til at smage særlig godt, hvis du går med kiwi. Nej. Det starter vi sgu. Altså, du skal nok lige rykke det bare lidt. Skal jeg faktisk ikke være en selv? Jeg kommer lige om lidt. Det er for meget. Lige meget, det er sødt. Men vi viser kun til der, hvor vi har lavet dejen og det hele. Så må I selv finde ud af, hvordan I vil rulle dem. For det viser vi ikke, hvordan vi gør. Fordi det er en hemmelig opskrift. Nej. Der skal bare masser af kakao i. Kommer til at smage helvedes til. Masser af flormelis. Mangler der ikke smør? Stil bare ud. Nej, fordi så bliver det smeltet. Glem det. Så meget skal der ikke rigtig lige vel. Kommer til at smage godt det her. Og Anton har lavet det mange gange før. Jeg har ikke lavet det så mange gange, men jeg har alligevel lavet det en del gange. Det er faktisk bare ikke at putte så meget vaniljesukker i. Ja, det er flormelis. Der er meget flormelis. Så er der meningen. Jeg vil lige smage. Nej, det skulle lige lade være med. Ingen beviser. Beviserne er fjernet. Så mangler bare havregryn. Det har du heller ikke. Jo. Jo, det er flot. Du mangler kakao for helvede. Ja, men jeg skal lige rulle det der sammen. Okay. Tror du, det ikke er helt sjovt, ja? Jo. Okay. Det her smager ikke så godt. Ren kakao smager. Fuck, det smager kaffe. Ja, det er fordi, det er kaffe. Nej, det er ikke kaffe. Til bagning og varm kakao. Hvor meget skal der i? Fuck! Beviserne er fjernet. Ikke noget. Vi sviner nemlig ikke. Vi er renlige. Og jeg hedder Niklas, så er det TV på YouTube. Lol. Nu skal du betale. Du har 0 subs. Det ved jeg godt. Det er mere dig, der skal betale. Får du min video igen? Ja. Fordi jeg skrev på min Facebook fanpage, at jeg var med i din video og lægger link til din video. Så det er rent faktisk dig, der skal betale, altså. Det er mig, der har flest subs her. Sukker. Hvad for noget sukker skal vi bruge? Det var ost. Der er ikke sukker i køleskabet. Og mit smør. Ja. Smager det godt? Hvad smager? Nu går du ud i gramskeen, fordi du skulle have sådan en nyt ske. Bevismaterialer fjernet. Au! Det gør ondt. Stor ske eller lille ske? Hvad siger du? Vi har jo en fin ske. Hvor jeg tager lige lidt.
Jeg nåede ikke før. Lad mig til at blive færdig med at slikpind, så kan jeg faktisk tale. Han talte. Han taler. Han løber. Han hopper. Nå. Jeg kan holde en gang. Din mor. Skal vi hjælpe med hænderne? Okay. Jeg vasker lige hænder. Der er bare vand i den her. Det er kogende. Det sviger. Det sviger af. Jeg tror, jeg har fået et brandværk. Fuck it. Dumle. Det smager godt. Køb det. Anbefalet. Hov, Dumle skal betale penge nu. Flere millioner kroner. Kom med. Kom med. Hvem er det egentlig, der har lavet Dumle? Nej. Jeg tror, det er Dumle. Nej, det er sgu Dumbo. Nej, for helvede. Vi skal have meget mere. Ja, det ved jeg sgu godt lige noget, og jeg har ligesom lavet det før. Jeg er ikke helt dum. Kun lidt. Jeg tror, den der lyd. Kan du godt lide den der lyd? Nej. Fuck, nu har jeg ikke altså så mange lort skal jeg. Så lige er det bare flækker bare. Ups. Skal vi begynde at hjælpe nu? Sådan der, fuck it. Vi kan bare smid tage sten ud. Hvorfor det? Fordi der, det er ligesom værd. Hvis man ser hvis den kom i opvaskemaskinen. Også den her! Kan vi hjælpe nu? Sent. Det er med, der er skræt. Skal vi hjælpe med hænderne nu? Ja. Nu gør jeg bare. Så er den sådan lige. Au! Så sætter den lige ned for det her spækbræt. Det kan jeg ikke gøre nu. Så ælder I bare med hænderne? Eller hvad I nu vil ælde med? Ja. Og så der skal flormelis, havregryn. Det ser jeg jo starten. Ja, og hvad mere? Smør. Ja, så skal der en vaniljesukker, og så skal der sådan noget Jeg tænkte, der skal farinsukker. bruge mere smør. Ikke skidt, det skal du ikke engang færdig på den. Så slikker jeg lige mine hænder ind. Ja, så skal du bare ikke have den hænder. Nej, så vasker jeg dem. Fuck, det smager godt. Ja, smør smager nok ikke så godt. Vi har ikke vand i. Nej. Jeg skal godt prøve vand. Jeg har heldigvis Bjørn. Han kan fjerne alt bevismateriale. Ja, han kan min. Det kan jeg ikke. Ja, det ved jeg godt. Det var derfor, jeg sagde det. Jeg tror simpelthen ikke. Ikke? Prøv at komme til. Skal vi bare det her? Vent lige. Prøv det med. Nej. Det smager ikke. Jo, vi kan godt have det der smør, det smager også godt. Ja, det skal lige ældes fuldstændig. Fordi ellers så kommer sådan en kæmpe stor smørklump. Sådan der. Super. Det smager også lige. Ja, ikke så stort. Og det er ikke meningen, man skal æde dem sådan. Nej, du skal faktisk rulle den, men vi er bare for dem nederen, så vi gør det godt. Det er bare ikke noget at vaske fingre bagefter. Det har jeg sgu et problem. Nej, du skal ikke stå og råde det. Jeg har heller ikke æderbejdende det smør. Ja, der er smør i alt. Normalt det smør, der sidder i kanten. Men det kan du jo ikke lide.
Nej. Prøv at se her. Det skal nogenlunde til sådan her ud, bortset fra, at der skal nok lidt vand i. Det ligner sådan noget abefoder. Ja, fuck det. Ja. Så skal vi bare lige Og så skal det smage sådan halvt sødt og lidt surt. Ja, nu kommer det på YouTube. Så skal vi lige have vores støvsuger. Han hedder alt. Se her. Støvsugeren Bjørn. Støvsugeren. Og jo, det er ikke kun fordi, at det er på film, at han har røde øjne. Han har faktisk røde øjne i virkeligheden. Ja. Det er for kvidt, ikke? Og jeg har blå øjne. Okay, Bjørn. Så kan han sidde og hygge sig. Jeg vil bare hygge sig. Eller du kan lide det der. Skal vi gå ind til Sharknado? Filmselskabet skal også give penge nu. Ja. Vi bliver sgu da rige. Ja, fucking rige, mand. Se den. Køb den. Glæd den. Hvad I kan. Hvad I nu end har lyst til. Gør hvad I vil. Vi bestemmer ikke. I skal bare købe den. Så skal vi nemlig have penge. Sådan ikke. Så prøv at tænke på, at du har 5 millioner, når du ser den her video. Ja, fedt. Så skal vi få nogle penge. Men kom her! Du skal herover, man ikke. Du skal ikke æde det der. What's up? Vi siger hej herfra. Hej. Husk at lave de her havreskuller. Det smager fucking godt. Okay. Og husk at købe Sharknado og Dumle. Fordi Så vi bliver rige. Ja. Hej hej.